Forestil dig, at du kan gøre umulige og fantastiske ting, som at flyve, gøre dig selv usynlig eller rejse til steder fra din yndlingsfilm. Forestil dig, at du kan lære mere om dig selv og endda besøge de dybeste kroge af din underbevidsthed. Så hvad nu, hvis jeg sagde, at du havde muligheden for at udleve alle dine fantasier helt gratis, mens du sover? Velkommen til verden af lucide drømme. Mange af jer har sikkert hørt betegnelsen lucide drømme, eller på engelsk lucid dreams. Om det så var fra filmen Inception eller fra Juice WRLD's hit, så er det et fænomen, som flere og flere folk snakker om og udøver. Men hvad er lucide drømme helt præcist? Lucide drømme eller lucid dreams, som det bliver kaldt på engelsk, er drømme, hvor I drømmeren er klar over de drømmer. Det er det. Mange folk tror, at lucid drømme betyder, at man kan kontrollere sin drømme, men det er bare, at man ved, at man drømmer, mens man drømmer. Egenskaben til at styre sin drømme, også kaldt drømmekontrol, er dog muligt, og det er det, de fleste menneskers mål er, når de prøver at få en lucid drøm. Selvom lucid drømme er et meget moderne fænomen, så er det faktisk blevet udøvet i tusindvis af år. Folkeslag som de indfødte amerikanere, hinduister og tibetiske buddhister har alle udøvet lucide drømme. Faktisk har næsten alle religioner i verden udøvet lucide drømme i en vis grad. Det var først i 80'erne, at lucide drømme blev anerkendt inden for moderne psykologi, da to selvstændige forskere beviste dem med udstyr fra et søvnlaboratorium. En ledende forsker og vigtig figur inden for verden af lucide drømme er den amerikanske psykolog Stephen LaBerge, men ham kommer vi ind på senere. Halvdelen af alle folk på kloden vil opleve mindst én lucide drøm i deres liv, men mange har lært at få dem tit ved hjælp af bestemte metoder. Men før man lærer, hvordan man får lucide drømme, er det vigtigt at vide, hvordan de fungerer og hvordan de opstår. Din søvn er opdelt i fire forskellige stadier af søvn. Den vigtigste inden for lucide drømme er den fjerde og sidste, som sker cirka efter 90 minutters søvn. Dette stadie kaldes også for REM-søvn, og det er det stadie, man drømmer i. REM er en forkortelse af Rapid Eye Movement, som på dansk betyder hurtig øjenbevægelse. Grunden til navnet er fordi, at når man er i REM-stadiet, bevæger ens øjne sig hurtigt rundt under ens øjenlåg, mens man sover. Det var også det, der var med til at bevise, at lucide drømme fandtes, da Stephen LaBerge havde aftalt med en forsøgsperson, at personen skulle kigge til højre og venstre i et forudbestemt mønster, mens personen drømte, da ens øjenbevægelser i drømmen er det samme som i virkeligheden. Så derfor kunne Stephen LaBerge optage øjenbevægelserne, og som planlagt kunne han se, at forsøgspersonen kommunikerede med øjenmønstret, mens personen drømte. Det er ret underligt, min ven. I REM-søvn er man meget tæt på vågenhed, så derfor arbejder hjernen også mere. Derfor er det også lettere at opdage, at man drømmer, da man bliver mere bevidst og opmærksom. For i de fleste tilfælde er din hjerne gået så meget i dvale, at du ikke sætter spørgsmålstegn ved de underligste ting. Du kan for eksempel drømme om en talende enhjørning, der skider skittles, og tro det er virkeligt. Det er kun indtil du vågner op, at du faktisk opdager, at det var en drøm. Men der er også en mørkere side af lucide drømme. Mange folk, der hører om lucide drømme, snakker også om søvnparalyse eller sleep paralysis, som danskere åbenbart kalder det. De fleste folk har oplevet det. Søvnparalyse er, når man vågner op om natten og er ude af stand til at bevæge sin krop. Samtidig med dette kan man opleve visuelle hallucinationer, hvor de fleste folk ser en mørk figur eller skygge, der står i deres værelse. Auditive hallucinationer kan også ske, hvor man for eksempel hører stemmer eller hvisken. Forståeligt er det for mange folk en meget skræmmende oplevelse, og mange rygter og historier har givet søvnparalyse et dårligt ry, så meget at det faktisk holder folk fra at prøve at få lucide drømme. Men søvnparalyse er fuldkommen skadeløst. Du får faktisk søvnparalyse hver nat, når du falder i søvn. Du er bare ikke bevidst om det, da det sker, når du sover. Det antages, at søvnparalyse lammer din krop, mens du drømmer, så du ikke udlever din drømme i virkeligheden. Hvis du nu for eksempel løber i din drøm, så er din krop lammet, så du ikke sparker rundt i sengen og vågner dig selv op. Så søvnparalyse er din ven, og det er derfor at hjælpe dig. Men nogle gange vågner man før det kan nå at slå fra, og der kan du måske blive skræmt. På grund af rygter tror mange folk, at lucide drømme øger chancen for at få søvnparalyse. Men det her, det er simpelthen ikke sandt. Chancen for at få søvnparalyse er utrolig lille. Jeg har personligt kun haft det 2 gange i hele mit liv, og det er mange flere gange, end folk normalt oplever det. Så der er intet at være bange for. Og nu skal vi snakke om det, I nok alle sammen har ventet på. Hvordan får man egentlig en lucid drøm? Der er mange forskellige øvelser, man kan lave til at fremkalde lucid drømme, og mange folk deler deres egne metoder. Men der er altså kun 2 måder, man kan få en lucid drøm på. De hedder wild og dialed. 2 begreber, som Stephen LaBerge navngav. Wild står for Wake Initiated Lucid Dream, altså vågen indledt lucid drøm. Det er der, hvor man går fra en vågen tilstand direkte til en lucid drøm. Og dialed står for Dream Initiated Lucid Dream, altså drømmeindledt lucid drøm. Og det er der, hvor man bliver lucid, mens man er i en drøm.
Og hvad jeg mener med lucid er, at man opdager, at man drømmer, mens man drømmer. For disse to måder at blive lucid på, er der hundrede, hvis ikke tusindvis af metoder, som enten hører til wild eller dialed. I den her video vil jeg gå over de mest anerkendte og succesfulde metoder. Den første er mild, som også blev navngivet af Stephen LaBerge. Mild står for Mnemonic Initiated Lucid Dream, som på dansk kan oversættes til huskeregelsindledt lucid drøm. Du udfører metoden på den her måde. Når du ligger i din seng og skal til at sove, skal du sige et mantra. Et mantra det er en sætning eller et ord, som man gentager for at fremkalde en bestemt effekt. I dette tilfælde er effekten en lucid drøm. Et mantra, man kan bruge, kan være, i nat får jeg en lucid drøm, eller jeg opdager, at jeg drømmer, når jeg drømmer. Du skal bruge en sætning, hvor du udtrykker et ønske om en lucid drøm. Det behøver sikkert være en af de her to, og du kan selv lave dit eget mantra. Sætningen skal siges at tænkes i dit hoved og ikke udtales. Formålet med teknikken er, at når man gentager og tænker på en sætning eller et ønske, vil den sætning sætte sig fast i din underbevidsthed, som skaber drømmene. Og når den har sat sig fast i din underbevidsthed, er der en stor chance for, at du vil huske på sætningen, mens du drømmer. På den måde vil sætningen pludselig gøre dig lucid, når du kommer i tanke om den i en drøm. En af de mest populære teknikker, hvis ikke den mest populære, er Wake Back to Bed, eller på dansk, vågn tilbage til seng. Som navnet foreslår, handler den her teknik om at vågne op og gå i seng igen. Du skal gøre følgende. Gå i seng, som du plejer. Derefter skal du sætte en alarm til 4-6 timer, efter du er faldet i søvn. Det er nemlig efter 4-6 timer, hvor din længste REM-søvn begynder, og det er der, hvor man drømmer. Når du vågner af alarmen midt om natten, skal du slukke, og derefter skal du være vågen i 10-15 minutter. For at undgå at falde i søvn, anbefales det, at du rejser dig fra din seng og læser en bog eller holder dig beskæftiget med noget. Grunden til dette er, at du skal vække din hjerne op og gøre dig mere opmærksom. Det vil nemlig hjælpe dig med at tænke klarere, når du falder i søvn. Når du lægger dig i din seng igen, skal du ligge helt stille, uden at falde i søvn. Når jeg snakker om at ligge stille, så mener jeg, ikke en eneste muskel må bevæge sig. På den måde kan du snyde din krop til at tro, at du er faldet i søvn, og derefter vil du begynde at få søvnparalyse. Og som I husker, er der intet skadeligt ved det. Når du har søvnparalyse, tror din krop, at du sover, men din hjerne og sind er stadigvæk vågent. Og når du har søvnparalyse, skal du lægge mærke til farverne og mønstrene bag dit øjenlåg. Efter noget tid i søvnparalyse, vil du begynde at se svage billeder og former under din øjenlåg. Dette kaldes for hypnagogia, hvilket er en del af de hallucinationer, du får under søvnparalyse. Du skal ikke fokusere på billederne, men simpelthen anerkende, at de er der. Efter noget tid begynder formerne og billederne at forme sig til et bestemt sted eller omgivelse, og du glider ind i en drøm. Mange kombinerer Wake Back to Bed med Mild-teknikken, hvor de siger deres mantra efter de er vækket af alarmen. De fleste mener nemlig, det er bedst at gentage sit mantra lige inden man går i REM-søvnen, så mantraet stadigvæk er frisk i dine tanker. I stedet for at risikere, at tanken om mantraet forsvinder, da det tager 90 minutter at gå i REM-søvn. Nu kommer vi til det vigtigste. Der er to nødvendige ting at gøre for at forbedre dine chancer for at få en lucid drøm. Den første er realitetstjek. Et realitetstjek er, når man tjekker sin nuværende realitet. Simpelt forklaret er, at man tjekker, om man drømmer eller ikke drømmer. Drømmeverdenen kan næsten ligne den rigtige verden på en prik, men af en eller anden grund er nogle ting bare anderledes i drømmeverdenen. Derfor er realitetstjek et utroligt godt værktøj, da bestemte ting kan afsløre, om man drømmer eller ej. Et populært realitetstjek er, hvor man prøver at skubbe sin pegefinger igennem sin håndflade. I den virkelige verden vil din finger selvfølgelig stoppe, når den rammer underfladen af din hånd, men i drømmeverdenen går din finger lige igennem din hånd. Der er ikke en bestemt forklaring på, hvorfor det her sker, men det sker i alle drømme, uanset personen. Nogle mener, at det er muligt, fordi at de fysiske love ikke er til i drømmen. Hænder i drømmen opfører sig generelt bare underligt, da et andet realitetstjek er bare at kigge på sine hænder. Vi har set vores hænder utallige gange før i vores liv, og vi ved, hvordan de ser ud. 5 fingre på hver hånd, men i drømmen kan dine hænder se helt underlige ud. Nogle gange mangler man fingre, og nogle gange kan man have 12, 13 eller endda 100 fingre. Et andet populært realitetstjek er at nive sin næse, lukke sin næsebor og prøve at trække vejret igennem en lukket næse. I virkeligheden kan man selvfølgelig ikke trække vejret, men i drømmeverdenen kan man trække vejret helt normalt, selvom begge næsebor er lukkede. Men det er ikke kun din krop, der opfører sig underligt i drømmen. Tekst, som på papir eller skærme, plejer at være et værre rod, som ikke giver mening og er helt ulæseligt. Tiden på et ur kan også være underlig, og kan for eksempel vise et klokkeslæt, der slet ikke eksisterer. Nu tænker du sikkert, ja, det er fint allesammen, men jeg laver jo aldrig et realitetstjek i min drømme, så det bliver umuligt for mig at udføre dem og blive lucid. Og det er sandt. Du kommer ikke til at lave realitetstjek i din drømme, medmindre du laver dem i virkeligheden.
Så hver dag skal du lave et realitetstjek for at teste din virkelighed. Der er ikke et bestemt nummer, du skal lave, men 10 realitetstjek om dagen er en god start. Hvis du glemmer at udføre dem, kan du sætte en alarm til at ringe hver time for at huske dig på det. Men det er vigtigt, at du lærer at huske dem uden alarm, fordi der er nok ikke en alarm til at huske dig på det i din drømme. Så du skal gøre det til en vane. Det gælder for alle dial-metoder. Du skal gøre det i den virkelige verden, før det overføres til drømmeverden. Men nu er der sikkert mange af jer derude, som sidder og tænker bekymret. Mester Max Raldinovic. Hvordan får jeg lucide drømme, hvis jeg ikke engang drømmer? Svaret på dette er, alle drømmer hver nat. Faktisk har alle 3-5 forskellige drømme om natten. Nogen har endda 7. Grunden til, at man ikke føler, at man drømmer, er fordi man allerede har glemt dem kort efter man vågner. Men der er en løsning på det her, og det er en absolut nødvendig ting at gøre, hvis du skal forbedre dine chancer for at få en lucid drøm. Og det er en drømmedagbog. Drømmedagbog er ligesom en dagbog, men beregnet til drømmen. No shit, Sherlock! Du kan bruge en notesbog eller bare noterne på din telefon. Hver morgen skal du skrive din drøm ned i så mange detaljer som overhovedet muligt. Hvad drømmen handlede om, hvem der var i drømmen, hvor du var osv. Jo mere du kan skrive ned, jo bedre. Husk, at det her skal være det første, du gør, når du vågner. Ikke tjek din mobil eller tænk på noget andet end drømmen. For nemlig 5 minutter efter, man har vågnet op, har man glemt 50% af sin drøm. Og efter 10 minutter har man glemt 90%. Nu tænker I nok. Mester Max Raldinovic, hvordan kan jeg skrive min drømme ned, hvis jeg ikke engang kan huske dem? Der er der også en simpel løsning på. Hvis du bare husker en lille ubetydelig detalje om din drøm, som en person eller et sted, så skriv det ned. Det er lige meget, hvor lidt du husker. Bare du skriver et eller andet ned. Selv hvis du ikke kan huske noget som helst, skal du skrive, jeg husker ingen drømme. Hvis du bliver ved med det, vil din hjerne begynde at forstå, at det er vigtigt for dig, at du husker din drømme. Og efter nogle få dage vil du begynde at huske mere og mere. Min første side i min drømmedagbog indeholdt 2 drømme, som jeg kunne skrive maks 2 linjer om hver. Men efter en uge eller 2 kunne jeg skrive mere end 100 ord om min drømme. Og min rekord af husket drømme på en nat er 7. Efter du har skrevet din drømme ned i en uge, kan du måske begynde at finde mønstre og sammenligninger i dem. Måske drømmer du tit om en bestemt person eller sted. En ting du drømmer tit om kaldes også for et drømmetegn. Alle drømmetegn er forskellige, da et drømmetegn er en bestemt personlig ting. Efter du har fundet dit drømmetegn, kan du kombinere dem med din realitetscheck. Så hvis du nu tit drømmer om en rød bil, skal du minde dig selv om, at hvis du ser en rød bil i virkeligheden, skal du lave et realitetscheck. Det træner din hjerne til at stille spørgsmålstegn ved din realitet, og hvis du gør det nok i virkeligheden, vil du også gøre det i din drømme. Det vil resultere i, at næste gang man drømmer om en rød bil, så vil man lave et realitetscheck og blive lucid. Så en drømmedagbog er det vigtigste værktøj inden for lucide drømme, for det er ikke værd at have lucide drømme, hvis man ikke engang kan huske dem. Plus drømmedagbogen gør din drømme mere klare og levende, hvilket kan forbedre lucide drømme utrolig meget. Men det var alle metoder, jeg ville gå over i den her video. Men det skal siges, at der ikke er en 100% succesfuld metode til at få en lucid drøm. Det der virker for nogen, virker måske ikke for andre. Og en anden vigtig ting at pointere er, at det kan tage lang tid bare at få én lucid drøm. Videoer på internettet, der påstår, at du kan få en lucid drøm i aften eller på 5 minutter, det er altså noget pis og papir. Det er meget sværere at opnå lucid drømme, end mange kanaler påstår. YouTuberen Daniel Love beskriver det meget godt. Han siger, at man skal udskifte ordet lucid drøm med spille klaver. Så sætninger som lær at spille klaver i aften eller lær at spille klaver på 5 minutter giver simpelthen ikke mening og er fuldkommen urealistiske. Normalt kan det tage et par uger, og for nogen kan det tage et par måneder at få en lucid drøm. Men det er fuldkommen det værd, da lucid drømme føles præcis som virkeligheden. Du kan se, smage, høre, røre og lugte ligesom i den rigtige verden. Nogen har endda beskrevet deres syn til at være virkeligere end virkeligheden selv, da de ikke ser igennem deres øjne, men deres sind. Du kan gøre alt i en lucid drøm, og kun din fantasi skaber grænser. Her er nogle af de sejeste og underligste ting, du kan lave. Nummer 1 er flyvning. Den mest populære ting i lucide drømme er selvfølgelig at flyve, fordi det er altid utroligt at gøre noget, som er umuligt i den virkelige verden. Superkræfter generelt er bare noget af det fedeste, man kan lave, og man har muligheden for at være sin egen superhelt. En anden ting er at snakke med sin underbevidsthed. Dette synes jeg personligt nok er det sejeste ud af alle ting, man kan. Underbevidstheden er nok det mest mystiske ved mennesker, og det er en ting, som vi aldrig har haft kontakt med. Det er det dybeste del af sindet, og med lucide drømme kan man kommunikere og endda snakke med den. Alle drømme er skabt af din underbevidsthed, som har samlet minder af steder, personer og følelser og lavet en verden i dit hoved. Alt det du ser i din drøm, har du set før, og du har en forbindelse med det hele. Det betyder, at når du bliver lucid, kan du tilkalde din underbevidsthed. Det er forskelligt fra person til person, hvordan de ser deres underbevidsthed. Nogle manifesterer den som en person eller et dyr, de kan snakke med. Personen eller dyret bliver også kaldt for en drømmeguide, set som en guide, der fortæller dig og belærer dig om dit eget sind. Du kan have dybe samtaler med din drømmeguide, da din underbevidsthed ved meget mere om dig, end din bevidsthed.
Det betyder, at den også kan svare spørgsmål om dig selv, som du ikke selv kender svar til. Du kan også spørge din underbevidsthed, hvad ting i din drøm betyder. For eksempel, hvad manden i jakkesættet symboliserer, eller hvad gaden, du befinder dig på, betyder. Du kan også bede din drømmeguide om at vise dig noget skræmmende, men vær forberedt på, at din underbevidsthed kender dine dybeste rædsler og vil vise dig noget, der vil skræmme dig. Men det er også godt at vide, hvad man er bange for, og mange folk bruger lucide drømme til at bekæmpe mareridt. Mens nogen ser deres underbevidsthed som en person eller dyr, så forstår andre, at alt i deres drøm er deres underbevidsthed, så derfor kan de snakke med alt i drømmen, om det så er en sten, vægge eller himlen. Nogle gange kan din underbevidsthed give dig fjollede svar, som slet ikke giver nogen mening, så ikke tag det alt for seriøst. Lucide drømme er ret fantastiske, så det er meget overraskende, hvor upopulære de egentlig er. Grunden til den store upopularitet er for det meste fordi, at lucide drømme bliver forbundet med religion eller New Age troer. Og det kan man godt forstå, da mange af dem, der dyrker lucide drømme, også er troende. Da jeg først hørte om lucide drømme, tænkte jeg også, at det bare var en eller anden hippie-ting. Men det er 100% videnskabeligt, og alle kan gøre det. Det er bare en skam, at så lidt gør det, da den tilbyder utrolige ting. Og en anden grund til, at det er upopulært, er fordi, at det er meget sværere, end hvad folk tror. Og som jeg sagde tidligere, er der mange, der vil bilde dig ind, at du kan gøre det på en dag eller 5 minutter. Og det er ikke sandt. Men med den rigtige dedikation og motivation, så kan alle gøre det på et eller andet tidspunkt. Til sidst vil jeg gerne give et personligt tip, og det er at omringe dig selv med emnet lucid drømme så meget som overhovedet muligt. Det kan være film, bøger, YouTube-videoer eller forumer, for jo mere man tænker på lucid drømme om dagen, jo større chance er der for, at man drømmer om det og potentielt bliver lucid. Det hjalp i hvert fald mig at se YouTubere som Tiffero, How to Lose It og Daniel Love, og jeg anbefaler, at hvis I er interesseret i emnet, så kan I tjekke dem ud. Desværre er der ingen på dansk YouTube ud over mig, der har lavet en tutorial på at drømme lucid. Og hvis I ikke kan snakke engelsk, er der nogle danske sider på nettet, der handler om lucid drømme. Men hvis I har nogle spørgsmål, så bare skriv det ned i kommentarerne, og så skal jeg nok svare på dem. Og jeg ved, at mange af jer små børn, I bruger TikTok, og der er også en TikToker, der laver videoer om lucid drømme, som hedder Nate Turner. Så YouTube-videoer er en rigtig god ting at se. Bare pas på, da mange kanaler udgiver falsk information om emnet. Det samme det gælder for de lucide drømme subreddit r/luciddreaming. Du kan skrive med andre lucide drømmere og dele informationer, men der er også meget misinformation, der bliver spredt og usande historier. Men ja, det var alt det, jeg ville snakke om i den her video. Den blev rigtig lang, men det her er stadigvæk kun en simpel version af emnet. Der er en masse andre interessante og vigtige ting, jeg ikke snakkede om, så hvis I vil høre mere om et bestemt emne, så skriv gerne ned i kommentarerne. Men det var alt for denne gang. Husk at sige hej hej til mig, for jeg siger hej hej til Donald Trump.